Det var måske lidt en mærkelig intro, men jeg giver lige en forklaring på, hvorfor at intro nu var, som det var. Først og fremmest, jeg har ikke rejst nogen steder hen eller noget som helst. Jeg er lige kommet hjem fra en workout. Jeg tænkte lige, at jeg ville tilføje nogle flere klip til det andet klip, I lige har hørt. Lige præcis. Som sagt, jeg har ikke rejst nogen steder hen. Jeg er faktisk bare på vej til Roskilde. Og årsagen til det er simpelthen fordi, at jeg har min træner placeret derovre. Og jeg havde teamdag, så jeg var faktisk ude og møde de andre atleter fra samme team. Jeg gik ikke med kameraet frem eller noget som helst. Det må jeg ærligt erkende, fordi at jeg havde sådan lidt... Nej, jeg skal lære de andre at kende face to face. Ikke noget med at skære kameraet og stukke op i ansigtet på dem. Så mister man også sådan lidt... Hvad skal man sige, den her kontakt, man nu skal have med dem, man nu så skal lære at kende. Så pis fedt også at møde dem i hvert fald derovre. Hvorfor er jeg en del af det her team her? Jamen en del af det her team, fordi at mit formål med min træning, det er selvfølgelig det her at stille op. Og som mange af jer nok allerede ved, så skal jeg stille op i mens fysik her til april måned. Den 20. april, der kommer lige så et lille link her i hvert fald. Eller der kommer faktisk et link ned i beskrivelsen i forhold til, hvordan man ledes, hvorhen det holder til og sådan her. Og har du lyst til at tage til Herning? Og hvor fanden ligger Herning? Der er flere informationer ned i beskrivelsen. Men det er som sagt DBFF. Det hedder det her forbund, som står for Dansk Bodybuilding og Fitness Forbund. Det er dem, der, sagen er, at det er dem, der arrangerer det, og så har de 40 års jubilæum. Her det kommende år, så der er nok et eller andet stort event, I don't know. Måske, måske ikke. Det ved jeg ikke. Det er jeg sgu også lidt ligeglad med. Men det her, det er sådan set bare for at annoncere, at jeg stiller op. Hvis ikke man allerede ved det i hvert fald. De fleste kommer det ikke som en overraskelse, for de fleste de ved det godt i hvert fald. De store del af min omgangskreds, de er sådan set lidt med på, at det er... I år, jeg skal stille op, og jeg tager min træning til, jeg ved ikke, om man kan sige next level. Jo, det kan man godt. Så der bliver øvet en hel del poseringer, og det bliver virkelig, virkelig knoklet igennem til træningerne. Altså lige nu, så for satan nogle pumps, man får, og hold kæft nogle workouts, der kan blive afstillet. Det eneste negative er bare, at der er meget cardio. No, God! No, God, please, no! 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 Ja. Yeah. Men min træner Kevin Robert Jensen, som har Team Profit, han skulle gerne styre på sagerne i hvert fald. Og der er jo også lige været så et lille her og handle sådan i forhold til hans profil på Instagram. Har du lyst til at tjekke ham ud? Gå ind og tjekke ham ud. Jeg skal tage tøjet af. Jeg lige kom hjem fra en træning, så tøj af. Øve på sæng. Sådan. Øve på sæng. Han har mad. Ja. Yeah. Redigere den her video. Så tak fordi I så med, og vi ses nok til næste video.